Altså i skabelsen af musik, der kan det ofte være, det kan ofte være nogle referencer, som man måske har lyttet på, og ikke altså og som har måske vækket nogle følelser af en allerede, som man kan starte på og så man kan starte med, på at skrive noget musik. Altså det handler for mig om at ligesom komme så hurtigt ud af starthullet som muligt i forhold til at få en idé eller et koncept. Så på den måde så ønsker jeg at jeg ønsker for eksempel altid at skrive en sang cirka hver dag. Skal jeg have skrevet en sang. Og det kan være svært at binde alle sangene, kan man sige, fuldstændig koble alle sangene op til sit følelsesliv, men det er de sange, som man har nogle følelser forbundet med, som ofte ender med at blive dem, man arbejder mest på, synes jeg. Men sagtens kan det også være, at man siger, at jamen, i dag, der tager man en giraf, og så skal man have giraffen til at løbe rundt på noget grønt græs. Og det er, hvordan skriver man en sang, der lige skal give de billeder, sådan der. Det kan man gå og tænke lidt over. Men så er det måske nogle lange lyde, ikke? Altså så har man nogle meget lange flader, eller man, ja. Der er i hvert fald mange måder, mange sange, man kan få kickstartet ved at få nogle, ved at starte med en lidt skør idé. Eller man kan for eksempel også sige, jamen i dag der arbejder jeg kun med polyrytmik. Det har jeg gjort tit, som er et beat, som vil køre en altså i nogle forskellige takter. Det kan være duk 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 duk. Så kan man bygge en ny rytme på det, så duk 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 duk. Og så lægger de to rytmer og kører sammen og laver et spil. Og så kan det være, at man allerede der kan koble nogle følelser på via noget keyboard. Og på den måde, så har man allerede, kan man sige, en grund for nummeret. Og så kan man jo gøre det, som jeg ofte gør, at sende numrene videre til en sangerinde, som så kan putte nogle ord på, hvad hun føler. Det kan også være, at vi når at snakke om det, hvor jeg siger, at den her situation, den er ude på en strand. Forestil dig, at solen den går ned. Bølgerne og havet er der. Og det kan være en sang for det virkelige liv. Altså, det er jo ikke sådan noget, man bare opfinder. Det kommer tit af, at man har haft en oplevelse, hvor man har set det her. Og du sidder måske ved siden af en person, som du rigtig, rigtig godt kan lide lige nu. Og du vil gerne sige noget til den her person, men det er som om, du ikke rigtig kan få ordene sagt. Så man er allerede inde et sted, hvor at man måske føler sig lidt lukket og føler sig sådan lidt spændt. Og så er det, at man kan ligesom starte der. Og hvordan bygger vi den her stemning op fra at være lukket til måske at være en mere åben stemning? Hvor at man tør snakke, hvor man tør udtrykke sig. Og så har man måske en tune. Jeg har været i studier i Rios Favela, og jeg har været i studier, der er sådan nogle world-class Red Bull-studier, skal ind i Radiohuset og indspille hele næste uge. Og jeg har også et hjemmestudie, og jeg har også et studie nede i en bunker. Jeg har rigtig mange forskellige sådan nogle studier, og jeg har også setup, jeg kan rykke rundt på og tage med rundt omkring. Ikke? Altså så jeg vil sige, at hvis der er et keyboard, og der er en drumpad, og der er en computer, og måske en mikrofon, så er man rimelig godt kørende allerede. Og så alt sådan noget lækkert output gear og sådan noget, det køber man den dag, man får tid, ikke? Altså, jeg vil sige, det er helt klart rytmikken, der inspirerer mig. Rytmer, det er det evige inspiration for mig. Der bliver ved med at hele tiden være
noget, jeg kan blive inspireret af i forhold til rytmik. Det stopper aldrig. Jeg har været virkelig inspireret af dans på det sidste, som jeg synes connecter rigtig godt sammen med musik. Og jeg har lavet noget musik sammen med en, der hedder Nora Hanula, som er en finsk danser inde. Og hun, hun har sådan en ret... hun laver noget, der hedder contemporary dance, som er sådan en virkelig udtryksfuld form for dans. Og jeg kan lige prøve at spille en video, hvor hun og hendes crew danser. Og fortælle om, hvad jeg ser. Det er blandt andet nogle af sådan nogle ret vilde trommer. Det er højst sandsynligt en indisk tromme, der hedder en dol-tromme. Jeg har været med til at skrive noget af den musik, som de laver i de her forestillinger. Og vi har en forestilling til næste år, og vi har også haft en forestilling i løbet af året her, hvor de har danset, og jeg har spillet trommer. Se, jeg står i baggrunden med en lysjakke på, og hun er ved at blive til en... hun bliver i løbet af forestillingen til en pony, som løber rundt. Det er faktisk en unicorn pony. Stykket, det hedder Snap Me. 20,231 likes. Meget langt navn. Og det handler blandt andet om det her alter ego, vi alle sammen har, i forhold til telefoner, hvordan vi iscenesætter os selv. Og i forestillingen, der ser vi blandt andet hende her, Nora, tage et selfie af hans oldefar, som hun har gravet op. Hans oldefar var en kendt artist fra Finland, som hun står med kranium. Og så tager et selfie med ham. Og det er sådan meget, det er den måde, som man kan gå til ekstremerne på i forhold til, hvad man vil gøre for at få et like, for eksempel. Og der har hun bare valgt at gå all in og vise de her ekstremer. Og man ser også børn, som måske har svære ved at få den anerkendelse, som er vigtig at få, som melder sig ud på, eller som går ud på for eksempel togbaner, imens de filmer det live, for at få opmærksomhed. Og så måske endda alligevel bliver kørt ned, eller i værste fald bliver kørt ned. Og det er jo et frygteligt scenarie. Meget frygteligt scenarie. Så hvad kan man sige om det? Det er don't go on the cross the train road. Rail. Eller når en sang, den føles som om, at der er ligesom frit udtryk, frit udløb, altså der er noget frihed på bunden om sangen, så synes jeg, at den don-sang. Men det kommer selvfølgelig helt an på, hvad det er for en type sang. Altså hvis det er en sang, der går i øst og vest, så er det måske ikke en færdig sang. Altså, så skal man måske sige, om den skal gå i vest eller øst, og så rette ind efter det, som man ønsker. Det er meget med at finde en vej, synes jeg, og så gå efter den 100%, og ikke stå med et ben i hver lejr for meget. Det der med at sige, hvad er det her, og hvad vil jeg gerne? Og hvem er jeg? Hvad vil jeg gerne udtrykke? Hvordan har jeg det lige nu? Og se sig selv udefra, måske endda. Så synes jeg, man er langt.